Hej alle sammen, og velkommen til allerførste afsnit af Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må jeg meget gerne efterlade et like, og fordi det er det første afsnit, så håber jeg, at vi kan nå 300 likes. Det vil være super fedt, så hvis I skriver ned i kommentarfeltet og lige trykker like, så vil det være super fedt. Jeg har et spørgsmål i dag fra ham, der hedder Joe Baka, som har skrevet, kan du spille et Pokémon-spil igen? Please! Og ja, det er ret heldigt, at vi så skal til at spille et Pokémon-spil nu. Og ja, hvis I også vil have chancen for at få jeres spørgsmål op, så skriv et spørgsmål dernede. Jo bedre spørgsmål det er, jo bedre er der større chancer er der for, at det kan komme med i en af mine serier fremover. Så jeg håber selvfølgelig, I vil skrive nogle kommentarer, som jeg kan vælge, og så kan det være, at I kommer med i den her serie. Eller en ny serie, hvem ved. Nå, lad os hoppe tilbage, eller ikke hoppe tilbage, fordi vi er jo lige begyndt. Så sådan er det. Så nogle gange har man nogle rutiner og sådan noget. Så det er det Detective Pikachu hovedmenuen. Jeg blev nødt til at trykke new menu, eller new game, fordi jeg kom til at starte før, men så gik der noget galt eller sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad der skete. Men vi trykker new game, og jeg tror, jeg skal bruge sådan en pind. Det her det er faktisk min, jeg tror, det er Phantom Hourglass Zelda-pind, jeg engang fik i sådan en, møntautomat-ting. Så det er ret sjovt. Lad os spille med den. Jeg tror, den giver held. Lad os trykke new game, og vi tager lige den øverste overrider den. Og jeg vil prøve at oversætte, men der er ret mange videoer med lyd i det her spil. Så det vil sige, at jeg kan ikke rigtig oversætte, imens der er sådan, hvad kan man sige, spillyd. Så lad os nu se, hvad der sker. Men ja, jeg håber selvfølgelig, at I vil se med. Lad os ikke starte i easy mode. Vi tager bare normal, og så ser vi, hvad der sker. Jeg tror, der starter. Det starter med en ret god intro-video i hvert fald. Detective Pikachu. Nå, han er sød. Pika! A terrible dream again. Oh, let's see if this woman can understand me. Pika, Pika, Pika! Pika! That answers that question. So why can I understand them? Pika! Get out of the road! Pika! Pika, Pika, Pika! Pika, Pika! This is the worst. There's gotta be someone out there who gets what I'm saying. Okay, så der er ikke nogen, der forstår vores hovedfigur. Altså den Pikachu. Han har mistet hans hære, ser det ud til. Det synes jeg, jeg kunne få ud af den intro der. Nå, hvordan kommer det her spil til at starte? Jeg gætter på, at vi får noget styring her lige om lidt. Lige om lidt hedder det. Lad os se, hvad der sker. It's been 2 months since my dad disappeared. I've come here to Rhyme City to start looking for clues. I'm gonna start by speaking with his friends and coworkers. Tim Goodman, det er hovedfiguren, ser det ud til. Let's see. The Baker Detective Agency. What is this? Hey, give that back. Are you okay? Rock that side. You got it. Come on. Wait, hold it. Hey, I can't see. You turn red. Hold on to it. Easy for you to say, but I gotcha. Ow, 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 my ears! That's me! Oh, sorry, old timer. Pikachu? You're stretching out my ears! Would you let me go? That was you talking? Could have been more gentle setting me down. Sorry? Are you able to understand what I'm saying? Is everything all right with you? Just talking to yourself? What? Wait, she didn't understand him? So, it seems that you're the only one who can understand what I'm saying. That's impossible. I don't really know what's going on, but you can understand me, so, all right. What are you talking about? No, oh, the Apom, Pikachu, the necklace! Let's follow him. Are you ready? We can't just stand here while these ladies are in trouble. Wait, hold on a second.
Okay. Hvad skal vi så her? Det ser ud som om, vi er de eneste, der kan forstå Pikachu. Hey, du har du et eller andet, du skal gøre, eller hvad? Jamen, det ser ud som om, det her det er mere vigtigt, og jeg er kommet her tidligt, så jeg burde være i stand til at nå mit møde, faktisk. Hvis der er et sted, du har brug for at stoppe ved, så kan jeg vise dig vejen dertil senere. Okay, kom så. Lad os få fat i de her gutter og få fat i halskæden. Okay, let's go. Så vi bevæger os med analogstikket, tænker jeg nok. Jeg var lige ved at tro, det var sådan noget med touchpad. 100%. Okay, vi kan tale med forskellige folk. Lad os se, hvad der sker her. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. There they are. What are they doing? That's a lot of ketchup. I hope they don't let it all go to waste. Okay, man skal trykke A lige når det er inde i det gule, ser det ud til. That's not too bad, even with all the ketchup on it. Okay, der er en masse quick time events, ser det ud til. Stop right there! Give back that necklace! Oh, they're quick. And now they've run for higher ground. Well, they're going all out, aren't they? Let's use that. Okay, så vi er i hælene på dem. Let's raise it up. Don't worry about me. Hurry up, go get that necklace. No, I can't do that. Hvad sker der for ham her? Han er for nice, Pikachu. Well, thank you very much. Guess they got away. Aw. Nå, okay. Vi må se, om vi kan få fat i den halskæde der. Ja, det ser ud som om, de er smuttet. Men de har i sandhed lavet en masse problemer her. Ja, det er utrolig hårdt svært at tro på, at Pokémoner kunne gå amok på den måde, og så her i hjertet af byen. Det ser ud som om, at de her problemer er ved at ske ret, eller sker ret meget her for tiden. Og det ser ud som om, at Pokémonerne fuldstændig går amok pludselig. Kan vide, hvad der sker lige for tiden? Hvorfor er tingene anderledes for lige nu? Hvad skete der med Apom? Vi har desværre tabt dem ud af syne, så vores halskæde, den er... Ja, jeg er desværre meget ked af det. Hvorfor er I så bekymrede? De har efterladt en masse spor, så hvis vi går på lidt på opdagelse, så burde vi være i stand til at finde ud af, hvor de Apoms smuttede hen på ingen tid. Hvad kan du det? Altså, som en Pikachu? Stoler du ikke på mig? Kig her! Bare sige til de her damer, at de kan slappe helt af, fordi vi skal nok få den halskæde tilbage. Og det er tingen, du skal ikke være bekymret om at... Okay, hør efter her, damer. I behøver ikke at være bekymret. Vi skal nok få jeres halskæde tilbage. Er det sandt? Og tusind tak, herre. Okay, så det er jo sagen. Lad os komme i gang med vores undersøgelse med det samme. Nå, hvad præcis skal vi undersøge så? Nå, altså... Nu hvor jeg har det her, hvorfor starter du så ikke med at interviewe de forskellige vidner og spørge menneskene her rundt omkring, om de har set Apom eller halskæden? Jeg kan ikke rigtig tale med mennesker, så jeg bliver nødt til at stole på, at du kan hjælpe mig lidt her. Okay, jeg har det. Har du en pen og et notebog? Ja, det har jeg da. Og så? Når du har talt og fået et vidne til at tale, så kan du skrive dine... Ikke vidner, hvad hedder det? Dine spor ned fra interviewsene ned i den notesbog. Okay, jeg har det. Okay, og så skal du lave din egen unikke sagsliste. Okay, jeg skal nok give det et forsøg. Okay, så vi har en caselist her i bunden. Vi har en halskæde. Og så står der indtil videre, at den tilhører en pige. Og Apom har taget den. Så vi har, det her står i vores case files. Og vi skal så snakke med forskellige. Det kan være, vi skal starte med at snakke med pigen faktisk. Lad os bare gøre det. Tror du, du kan finde den? Siger hun bare. About Apom. Kan vi spørge? Det ser ud som om, du har en hård dag. Er du kommet til skade? Nej, jeg er okay.
Åh, det er jo lettelse at høre. Okay, så kan vi spørge om necklacen også. Nå, eller necklacen, det er så halskæden. Hvordan var det, at halskæden så ud? Den var blå, og den skinnede, og jeg har den på hver dag. Min mor har givet den til mig. Åh, det ser ud som, den er meget vigtig for dig. Vi skal nok gøre vores bedste for at finde den. Okay, så vi har spurgt hende om begge ting. Yes, så ændrer vi lige conversation. Hvad med hende, okay. Så ved vi, den er blå. Tror du, du vil være i stand til at finde den? Er apommene i byen altid sådan her? Ikke rigtigt. Jeg ved ikke helt, hvad der sker med Pokémon'erne lige for tiden, men der har været en masse problemer. Okay, hvad siger hun ellers? Jeg er sikker på, at vi kan få den tilbage. Okay, please gør det. Den er meget, meget værdifuld for os. Okay, så vi har fået opdateret lidt. Hvad med de her? Det ser ud som, hun ikke har det så godt med hendes furfru. Jeg skulle lige sige, det var en furfru. Det vidste jeg godt. Before I saw it, man. Hvad er der? Jeg lige spørger. Vi leder efter en apom. Please fortæl mig, hvis du har set noget. Der er nogen, der har drillet min furfru. Og nu er dens hår fuldstændig blevet sådan nusset. Åh, sikke et forfærdeligt ting. Okay, så der er nogen, der har drillet hendes furfru. Hvad med ham her, den gutten hernede? Hvad så? Hvad foregår der? Er der kommet en apom her forbi? Ja, de faldt pludselig ned fra taget, og så fik jeg en overraskelse. Ved du, hvilken vej de har smuttet hen? En af dem løb ned igennem den her vej, dybt ind i parken, og nogle andre kom også forbi, men de løb over hele området, så jeg ved ikke rigtig præcis. Så en af dem løb ind i parken. Tusind tak. Okay. Ja. Okay, så ved vi, hvor vi kan finde en af dem i hvert fald. Yes, lad os smutte efter den. Lad os lige starte om introen. Jeg tror, at Detective Pikachu, den lille Pikachu, har været en helt normal Pikachu, og så kørt han galt med hans herre, og han mangler sikkert hans herre. Det sjove er, at vores hovedperson, han leder efter hans far, som har været forsvundet i flere måneder. Det går altså sjovt, hvis det er den samme person. Men nu finder vi ud af, hvad der sker. Vi løber ind mod parken. Okay, vi skal stadig tjekke lidt her omkring. Okay. Der må være flere, vi skal snakke med. Oh, der står også en herovre. Ja. Så der nogle epoms, som løb rundt her omkring? Ja, der var en, der fløj lige over mit hoved. Og jeg gætter på, at det gik helt vildt for sig herovre, hva'? Ja, det ser sådan ud. Hvem er det, du taler til? ingenting. Ikke med nogen. Hvad for en vej løb apom hen? Ja, han løb den vej hen mod banken. Åh, tusind tak. Okay, så der løb en mod banken. Okay, det lyder godt. Lad os blive ved med det. Lad os blive ved med det med vores interviews. Lad os gå herover i et sekund, Pikachu. Hvad sker der så? Ah, bare kom herhen. Okay, har det. Jeg har den herovre. Lige da jeg sagde noget til dig, den kvinde der fik et meget mærkeligt ansigtsudtryk, da jeg sagde noget til dig. Og ja, det giver god mening. Det er, det er en helt naturlig reaktion. Du ser ud som om, at du er en... Altså, du kan godt ligne en meget mærkelig gut, når du snakker til mig. Det vil måske endda være svært for nogen til at sige noget til dig, når du taler med en Pikachu. Bare vær forsigtig rundt omkring andre mennesker. Okay. Men det er lidt irriterende, hvis vi ikke kan tale. Hvad med, at jeg giver dig et signal, når jeg har noget, jeg gerne vil sige? Okay? Det er en rigtig god idé. Okay, lad os tjekke det ud. Bare tal med mig, hvis du ser det her signal. Okay. Hov, så kan man trykke på ham hernede. Great. You noticed. Now if there's something that I notice, then I'll give you a sign. Keep your eyes open. Okay, fedt. Så når den der plinger op, så vil han tale med mig. Det tilhører pigen, men Apon took it. Og det er en ting. Okay, hvad så har jeg? Okay, det er forskellige spor, vi har herinde. Vi har for pigen. Ja, yes. Haha. Jamen, vi... I'll gather testimony from the other Pokemon. Finere. Lad os lige se, hvad for en vej vi kan løbe. Kan vi løbe ned til parken nu, eller skal vi hen til banken måske? Det virker ikke som, at vi må løbe dernede endnu. Ved du hvad, vi smutter lige mod højre. Nej, det må vi heller ikke. Det lyder, hvor mange vi skal nå at snakke med. Og der er også en her. Gabby. Jeg gætter på, at Detective Pikachu skulle tale med ham. Dick? Så du Apom? Dick. Okay. Så det er det, der foregår. Hvad sagde den? Du forstår ikke, hvad den siger? Nej, jeg kunne kun høre, hvordan den råber. Så du kan kun forstå, hvad jeg siger? Nå. Den sagde, der var en masse tons Apom, der løb den vej. Og den kunne ikke helt huske, hvor mange der var.
Og med dig her, Pikachu, så kan vi blive få en masse god information ved at interviewe Pokémon også. Okay, så spørgsmålet bare, om vi nu kan bevæge os væk. Og nu siger han noget. Nu siger han, det ser ud som Apon splittede op, da de løb væk. Hvilken vej tror du Apon med halskæden gik? Okay, jeg har talt med menneskerne her rundt omkring, men de ser ikke ud som, at de har nogen spor. Gotcha. Eller jeg har... Yes. Det ser ud som, at når det er tider, sådan nogle tider som det her, så bliver vi nødt til at lede efter spor. De har lavet noget af en scene. Og jeg er sikker på, at der er noget, der vil dukke op, hvis vi kigger godt rundt omkring. For eksempel så kunne du kigge på den der, det der gardin, eller den der ting der i baggrunden. Det er det shutter. Det er den her over. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Sådan en... Måske er det maling, der er spattet her rundt omkring. Ja, det er... Og det er en form som Apoms hale. Okay, lad os kigge her rundt omkring. Yes, okay. Hey, hey. Hvad siger han nu til os? There has to be traces of the Apom with the necklace somewhere. Let's thoroughly investigate suspicious locations. Okay, vi skal finde nogle flere spor, ser du til. Der er også nogle spor herover, kan man sige. De røde spor. Det lugter ligesom ketchup. Og se på den der form. Det er helt sikkert en Apom-hale. Og den var helt slasket ind i ketchup. Åh, ketchupen derfra. Det ser ud som om, det måske er et spor. Lad os spørge rundt omkring ketchupen. Lad os tale med mennesker herovre omkring. Det kan være, at vi skal prøve ham gutten, som har en hat på. Ja, helt sikkert. Du kan måske være i stand til at få ny information, hvis du spørger en gut et andet spørgsmål. Aha, yes. Så ham her, hvis vi spørger noget om ketchup, så kan det være, at han kan huske, om der var ketchup på halen på den der. Jeg opdagede, at der var spor af ketchup på Apons hale lige over der. Har du set noget? Ja, Apon havde lavet virkelig et par styr, og den smækkede sin hale op mod det bord der, så det flippede over. Er det rigtigt? Er Apon så stærk? Hey, du skal ikke blive bange. Du har mig med dig. Nå, det er rigtigt. Jeg ved, at Pikachu kan bruge Thunderbolt, eller Tordenbolt. Tordenbolt? Og, yes. Okay. Det ser ud som om, du har lært nogle ny information. Det er vigtigt at spørge forskellige mennesker, når du har spurgt dem om nye ting, når du har spurgt dem før. Okay, griner nok, så jeg tror ikke, han kan Thunderbolt, vores lille ven. Og vi har ikke snakket med Furfru her. Selvfølgelig. Okay, efterlad det til mig. Hey Furfru, det ser ud som om, du ikke har det så godt. Er det fordi Apom drillede dig? Hvad er det? Åh, det er forfærdeligt. Hvad så? Hvad den siger til dig? Den siger, at dens partner insisterer på at spise bær. Bær, som hun ikke kan lide. Måske er bær sunde, men hun giver dem en gang om ugen, og det vil sige i dag, at det sker. Nå. Hvorfor? Er det derfor, den er så ked af det? Så det har ikke noget med Apom at gøre? Ja, det siger, at den ikke ved noget som helst om Apom, faktisk. Nå. Jeg gætter på, at Pokémonerne tænker på en masse forskellige mærkelige ting, hva'? Nå, den kan bare ikke lide nogen bær, så det er faktisk derfor, den ikke har det så godt. Der er spor efter ketchup, efter Apoms tale derovre. Har du set noget? Nu hvor du taler om det, så havde en af de Apoms en rød tale. Det var ketchup, ikke? Nå, så er jeg glad for, at jeg ikke fik noget på Furfru. Husker du noget andet om Apom med ketchup på? Nej, fordi jeg var ret forvirret. Okay, hun kan ikke huske noget. Hvad med okay. De her to? Nej, dem kan vi ikke spørge om ketchup. Hvad med hende ham her? Fordi hun... var det en maling af Apom? Ja, det ser ud som om, at den gerne ville dryppe dens hale. Gerne ville dryppe med maling fra dens hale. Jamen, det har vi spurgt om. Jeg vil jo gætte på, at vi skal videre nu. Hvad med den lille pige? Kan hun huske noget? Nej, hun ved heller ikke noget. Hvad med Liggersby? Ja, han ved måske også. Så du sagde, at du så Apom, hva'? Så du nogen med en rød hale? Det er ikke. Åh, virkelig? Hvad så? Det ser ud som om, den rødhalede Apom var en af dem med, var den med halskæden. Åh, det er et godt spor. Tak, det kan spi. Lyk. Okay. Så vil jeg gætte på, at vi skal mod parken egentlig. Jeg ved, om vi må det. Okay, det ser ud som om, du har samlet en masse slags information. Lad os starte med at finde ud af, hvad vi skal gøre. Af hvad? Overvej, hvilken vej Apom tog. Med, baseret på de spor, de udsagn og de spor, som du har fået indtil nu. Ah, okay. Så lad os få en masse noter i vores notesbog. Okay, jeg har det. Find ud af, hvor Apom vendte hen. Så vi har i vores case notes her. Find ud, hvor Apom smuttede hen.
That's a nice drawing. Very well done for a first try. Yeah, yeah. So, just like in the diagram you've drawn, the path splits off at a certain point. Let's see. We have testimony that the Apom split up and fled down different paths. So then, in which direction did the Apom with the necklace flee? If we were amateurs, this is where we'd quit. But of course we're not. You've got the crucial evidence, right? It's those marks that the tails made. Now do you remember where you saw those marks? Yes. Okay, så den vil gerne have, at vi popper de her spor hen. Den er der. Og vi har det røde her. Så vi siger okay. Og det var her, hvor vi så tingene. Vi skal ned mod parken jo. Det er det, vi skal. We can pin down the whereabouts of the Apom with the necklace. And that's all because we've heard some certain testimony. All right then, which bit of testimony was it? Og det kan jeg så ikke huske. Nå, man skal bare placere den på. Okay, så vi skal sådan... Han stod herover i hvert fald. Så det er ham, der sagde det, ikke? Answer, right? Which way did the Apom run off to? This way, or that? Deroppe. Vi skal op mod parken, ikke? You got it. Great job. Okay, så den første del af vores undersøgelse ser ud til at virke. Så den løb ned mod parken. Yes. Did you find anything out? Yeah. Looks like the Apom ran off that way. So we're gonna follow. Good idea. We're counting on you. Please. It's my precious necklace. All right. Just leave it to us. What are you trying to do? Show off for the girls? No, of course not. Hey, whatever you need to do, my friend, I'm all for it. And it seems like you might be somewhat helpful on this case. Are you saying you're a real detective? I'm not just a detective. I'm a great detective. Detective Pikachu. Speaking of, what's your name? I'm Tim. Tim Goodman. Tim? Yeah, what's wrong? Nothing. Nothing at all. Nice to meet you, Tim. Now, let's go find the Apom. Right. Okay. Jeg synes, han gennemskudde noget. Var det hans efternavn, måske? Kapitel 1. Tanti Park. Okay. Så ser vi lige, hvad der sker herinde. Tanti Park. Okay, nu skal vi finde den her Apom. Whoa. Is that an Apom? Smells like a case. Now it's getting interesting. What do you think happened, Pikachu? Just a berry. I don't see any wounds or anything. Just seems to be unconscious. I don't see the necklace anywhere. If we investigate why it's unconscious, I bet we'll figure that out too. Mm-hmm. Ej, hvor er det irriterende. Han siger, hvor er det irriterende, hvis vi har jagtet den der Apom. Og nu finder vi bare en Apom, som er ubevidst. Ikke er ved bevidsthed, som mangler den. Det er på tide, ligesom den, vi bliver nødt til at slappe helt af og tænke over den her situation, vi er i. Hvorfor prøver du ikke at åbne dine noter, ligesom du gjorde tidligere? Find halskæden. Jeg siger, vi må finde ud af, hvor at halskæden er i næste afsnit, og hvad der er sket med den her Apom. Tusind tak, fordi I har set med. Det her det er Detective Pikachu, som altid må meget gerne efterlade et like. Hvis vi kan nå de 300 likes for en ny serie, så vil jeg blive super, super glad. Og så må I meget gerne stille spørgsmål, så I har chancen for, at jeg læser jeres spørgsmål op. Vi ses i næste afsnit. Hej hej!